Hejsa og velkommen til Donationsrally.dk. Det her skulle have været en kæmpe afslutningsfest for hele den her tur, vi har været på, og den donation, vi skulle have overdraget til broen i Odense. Det blev lidt mere nedskaleret på grund af corona, så nu går jeg ud af turen og optager en video for mig selv. Og lige om lidt, der får jeg besøg af Malene fra broen inde i Odense, så hun modtager hele vores samlede donation. Kontoen den blev gjort op efter alle vores sponsorater er indkommet, efter alle bidragene og dem, der støtter os under turen. Vi omtænker donationsrally ikke voldsomt, vi holder stadig fast i det samlede koncept, fordi det har været en helt kongetur det her. Så vi kører igen i 2022, så følg med på de sociale medier, Facebook, YouTube, hvis du skal have samlet et hold og være med på den her tur. I får lige en kort video af, hvad vi har lavet på vejen, og hvor hyggeligt det har været. Og så tag og tjek op på medierne, hvis I skal være med i 2022. Tak.
indenfor, og jeg har fået besøg af Malene fra Broen i Odense, som er her for at modtage den endelige donation til Broen. Vi har haft en kæmpe tilgang af sponsorer på grund af, at vi valgte at køre turen i Danmark. Så var det i hvert fald nemmere for os at få sponsorer til turen og få nogle donationer den vej igennem. Så helt oprigtigt, der havde jeg sat et succeskriterie til at være mellem 50 og 60.000 kroner. Og sådan helt realistisk set har jeg faktisk regnet med, at vi havnede i slut 40'erne. Og så på den måde kunne lave en samlet donation til Broen. Så vi har det endelige resultat her, og det kan jeg godt afsløre. Det er en lille smule bedre end 40.000. Men nu synes jeg, at Malene hun skal lov at få den, og så kan hun få lov at fortælle, hvor meget beløbet egentlig er havnet på, sådan totalt set. Yes. $67.593 kroner, lige nøjagtigt, ja. Og det kommer bare til at hjælpe rigtig, rigtig meget i det arrangement, som Malene hun er en del af. Som jeg kan forstå, så er der simpelthen lukket for tilmeldingen af børn til fritidsaktiviteter lige nu, fordi at finanserne ikke har været til det. Så de her penge, de kommer nok til at hjælpe en hel del. Ja. Men det er lidt svært at vurdere, for det afhænger lidt af, hvilken fritidsaktiviteter børnene skal gå til. Men i omegnen af de her 67.000-70.000 kroner er i hvert fald nok til en 30-35 børn, tænker jeg. Ja. Og hvad er jeres pulje på nu? Hvor mange børn hjælper I lige nu? Vi er oppe på omkring de 150. Så det er et rigtig godt tillæg til de børn. Så hvis vi kan øge puljen fra 150 til 180 børn, så har vi i hvert fald gjort en forskel, kan man sige. Ja. Super fedt. Jamen, tusind tak. Ja, tusind tak. Ja, godt.